Mit hvide kort er et eksempel på, hvor overlinde jeg går ind i dag. Nej. Det er noget body comedy. Det slår hårdest, når det er godt. Yeah. Hej. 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 Hold nu kæft, hva'? Jeg vil gerne fortælle jer en lille historie. Vi har gourmastik-dragt, vi har også noget tights, og vi har noget pølse liggende. Ham vil man da ikke stå ved siden af i svømmehallen. Det er en meget, meget øm historie, som er vigtig for mig at fortælle jer, fordi den her historie, den handler om tvivl. Jeg synes, Mohammed er utrolig veludrustet, og det overrasker mig ikke. Og det, der sker, er, at da jeg er barn, der starter jeg til ballet. Og jeg er faktisk stor talent inden for ballet. Han har så ikke pakket den så godt sammen. Han har ligesom lagt den ned langs højre lår, hvilket er meget smukt, synes jeg. Den er jo lige hele vejen. Det er ikke en nisse. En flot javertus. Fra jeg 8 til jeg 10 år gammel, der spiller jeg en masse gruppeforestillinger helt op foran. En masse hvad? Gruppeforestillinger. Flere mennesker. Jeg spiller forrest. Jeg bliver på et eller andet tidspunkt rykket lidt tilbage, og der er 13 år gammel, der bliver sat af holdet. Jeg får i hvert fald at vide af min dansetrænelærer, at det her det kommer nok ikke på Det Kongelige Teater. Den er hård. Ja, den er sgu hård. Ja, det er ikke sjov. Den er ikke sjov at få at vide. En pillerslug, kan man sige. En ordentlig pillerslug. Og det er noget, der har sat tvivl i mig, så derfor vil jeg gerne sådan give slip på det nu. Og det vil jeg gerne gøre via en dans, jeg har øvet mig på, og jeg kalder dansen for dansen om den varme grød. Den varme hvad? Grød. Dansen om den varme grød. Ja. Jamen, jeg går bare i gang. Ja. Okay. Flot. Så kan han jo faktisk bevæge sig, og han må have studeret nogle ballettrin, medmindre han har gået til ballet. Mohammed danser faktisk overraskende godt, vil jeg sige. Jeg har faktisk ikke troet, at han kunne finde ud af noget altså balletagtigt. Altså, har han danset ballet rigtigt? Jeg har aldrig danset ballet i dag i mit liv. Der var varmen. Kunne I se det? Ja. Det var varmen, han lavede der. Og der er gryden. Søs er der. Hun mærker den dansende den varme grød. Han har fået en del grød.